DM 2024. Jeg har nogle rimelig hårde konkurrenter i dag, som ligger på omkring de 580 til 600, og jeg tror tredjepladsen den går til dem, der får omkring 600 til 610. Så det bliver lidt et spring, jeg skal lave, hvis man ser min total som den her. Men jeg tror, det er muligt. Og vægten... Backshot. Nå, men vægten, den sagde 82,3, 82,4 efter jeg lige indtog lidt vand, fordi jeg har godt nok, jeg har grindet den lidt. Jeg var oppe på de der 84,8, og så skulle jeg lige tabe mig, så jeg lige kom ned i 83. Og det gjorde jeg så med en masse tips fra klubben, hvor de så sagde sådan noget med ikke at spise salt og ikke at spise grøntsager, og så også spise lidt mindre. Men det virkede, og nu har jeg tabt mig nok. Jeg har ikke engang set mit værelse faktisk, men lille roomtour. Her har jeg min grønne seng, her har jeg min desk, her har jeg mine planter, min anden plante, og så har jeg ellers lidt forskelligt. Det der det er mit closet, og det der det er mit vaskrum. Jeg har sådan en vask. Og så har jeg mit gigantiske spejl her, hvor I ser mig pose foran en gang imellem. Men vi har ellers pakket det der. Pakket og klar. Har alt mit udstyr, alt min mad og endnu mere mad. Og så har jeg selvfølgelig kameraet. Jamen, skal vi ikke bare se at komme afsted? Så er vi ankommet, vejet ind med tøj til 84,3. Det bliver godt stævne i dag, fordi jeg vejer det perfekt og har en masse opbakning, der kommer. Hele min familie næsten, og så også min ven Viggo, eller Victor. Og snart jeg er færdig med den indvejning, så skal jeg bare æde en helvedes masse riskiks med honning, for at komme tilbage med alle de der kulhydrater og sådan noget. Så ses vi efter indvejning, og så sidder jeg nok og æder en helvedes masse riskiks. Så er vi vejet ind. 82,2 kilo, men vi sidder for karpet op. Vent lige på Viggo, han kommer lige om lidt. Han vil være på trapperne. Så er det ellers som en time eller sådan noget, så skal vi starte opvarmning. Vi ses nok, når Viggo han kommer. Okay. Det er det handler om. Så er det rigtig tungt, så er det Okay, opvarmningen gik udmærket. Mit venstre knæ går nok. Der er lidt med senerne, jeg fik for 2 uger siden, som er ikke så godt. Ved ikke, om det bliver et problem. Håber jeg ikke. Jeg skal fandme ikke springe mine knæer. Styrken er der. Styrken er virkelig god. Ja, vi prøver 200. Hvis det er alt for svært, så tager vi bare... Og tager vi ikke og hopper meget. 105 måske, så er det det. Jeg skal ikke fuck mine knæer. Det skal nok gå godt. I flækker det. Og stangen er klar til Otto. Stærkt, Otto! Og løbet er godkendt. 200. Okay, knæerne de er fucked, men de kan godt holde til det. 200, den rykkede satme hurtigt. Hurtigere end træning, så vi tager 210, 215, og så er der bare videre til bænk. Der er ikke mere, jeg kan sige. Knæerne, jeg var sgu lidt usikker på venstre knæ, fordi det er mine sener, de er satme løbet på pres under denne peak her, fordi jeg ikke har løftet tungt i lang tid. I hvert fald på den måde her mod her. Så ja, jeg skal nok få det. Bare så længe hvis mine knæer de ikke springer, så får jeg, hvad jeg vil have i dag. Det er det vigtigste. Her står Viggo, min hjælper. Let's go. Godt løb. Og stangen er klar til Otto. Kom så, Otto! Det var sgu ikke så heldigt. Dybde. Han blev underkendt af en dommer, og så var der en overdommer, altså en, der sidder ved siden af ved bordet. Han sagde, at den var underkendt. Den blev overrulet, hvilket ikke er så fedt, men ja, det er sådan, der sker en gang imellem. Vi tager bare 2-10 igen, ryger direkte ned i hullet, og så tager vi den derfra. Jeg tror sgu ikke, den tredje plads er her så i dag, desværre. Men måske jeg stadig kan få 95. Det er sgu lidt uheldigt, men hvis jeg får 2-10 næste gang, så burde vi have det OK. Og stangen er klar til Otto.
Stærkt, Otto! Knæerne knirker af helvede til. Men altså, er man styrkeløfter, hvis man ikke har et par skader? Jeg ved ikke, om det er en skade. Jeg tror bare, det er lidt sådan... Jeg har gået lidt hårdt på mine knæ for nyligt. That's life. That's life. Får lige en jam sandwich her. Fik desværre ikke, hvad jeg ville have i squatten. 5 kilo under, hvad jeg havde forventet. Vi ses ellers til... Der er rumkugler. Vi ses ellers til bænkopvarmningen. Det starter snart. Jeg skal lige have noget indenbords. Ja. Stangen er klar til Otto. Det gik sgu meget let. 120, selvom jeg havde en lille ufser der, fordi jeg troede, de sagde stop, så re-rackede jeg. Men de sagde start, så gjorde jeg det bare lige igen. Så mistede jeg lige lidt styrke der på, men det gør sgu ikke noget. Stangen er klar til Otto. Stærkt, Otto! Og godkendt med alle 3 dommer. Okay, vægten den fløj op, men jeg er lidt usikker på min form nemlig, når det bliver tungt i bænken. Vi tager 130, så er vi sikre. Så har vi kun 5 kilo, vi skal indhente i forhold til den planlagte total, men ja. Stangen er klar til 4. Mega stærkt. Mega stærk. Er klar til Otto. Stærkt, Otto! Godkendt alle 3 dommer. Så skal vi se Dirk, han har bedt om 132,5 kilo på stangen. Philip og Jakob holder sig klar. Det var, som det skulle være. Jeg tror ikke, jeg havde mere end det. Min bænk, det er altid den, hvor jeg bare kommer ned, og så bare... Hvis jeg så mig Aski står, så ved jeg, hvad der skete. Sådan decapitate mig selv. Det er min søster. Det er ellers godt. Nu tager vi trækker det hjem i dødluften. Ja. Let's go! Let's go! Jeg tror, vi tager video nu. Ja, det gør jeg også. Ja, det gør vi. Altså lige nu tager jeg video. Jeg siger, de gik sgu godt i bænk. Ham jeg konkurrerer mod, Jakob, jeg ved, du ser med. Han fik ikke 135, men han dødløfter lidt meget. Så skal jeg bare trække mere med dødløft. Ja, tak. Det er så godt. Og hvad siger benene? Benene, de siger karbon, mand. Karbon, mand. Ja, det gør de. Og hvad siger fam? holdet bag. Family. Vi har også holdet Support. bag her. Det er ham, der tager. Han er hjælper, kameramand. Og så har vi... Godt. Og så har vi... bagtroppen. Her sidder vi. Viggo. Klar til dødløft, æder op, fordi så får jeg bedre opspænd på tom eller på fuld mave, så har jeg masser af power. Så skal det bare ikke gå op igen. Det vil være tid til, at vi snart skal ind og gøre klar til dødløften. Og så er det ellers bare pull for the win. Pull for the win, det er det, vi gør. Det bliver en ordentlig grinder, tror jeg. Men nu får vi se. Power. Stærkt, Otto! Og løftet er godkendt. Det gik sgu meget godt. Jeg tog en sikkert 2,32. Så tager vi 52, og så er det bare pull for the win. Ja, tak! Til Otto. Træk! Hele vejen! Stærkt, Otto! Okay, så ny 10 kilo PR.
For at få 600, så er det 62. Det skal bare være der. Så får jeg også en anden plads i dødløft, forhåbentlig. Jakob, han pullede 265. Fandme godt. Han har 610 i total. Jeg har 600 i total, hvis jeg får 62. 95, det er også godt, men 600, det er målet. Det er drømmemålet. Paul får 600 og en anden plads i dødløft. Så får jeg det mindste en medalje. Det er første gang, jeg har været på podiet, så hvis jeg kommer op, vi håber på 62. Nu får vi se. Kom så, 2. Træk! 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 Hele vejen! Jeg mistede bunden. Kom igen. Den var der ikke. Samme som TSK. Mistede bundpositionen. Ja, så var der bare ikke power nok til at rette den ud. Det var en fucking grinder. Det var en grinder, som jeg sagde. Det var en fucking grinder. Men nu er vi færdige. 3. plads i dødløft. Første gang, jeg nogensinde har været på podiet, fordi jeg har været en skinny bitch. 590 total. That's pretty good. Det var hyggeligt. Hele familien var her. 95 alligevel. 22,5 kilo PR. Med overskud i bænk i hvert fald. Squat måske, hvis jeg får mere dybde på. Men ja. I dødløft en bronzemedalje til Otto med 250 kilo. Tillykke, drenge. Så er jeg kommet hjem. Fandme hyggeligt stævne. Masser af støtte fra familien fra Nordjylland og andre dele af Jylland. Og så også tak til Viggo for at være kameramand og hjælpe hele dagen. Det var sat med et godt stævne. Første gang det har jeg sagt, men første gang jeg nogensinde kom på podiet, fået min bronzemedalje i dødløft. Planen fremover, det er så at komme op på 88 kilo. Det er en lille bulk her fra de 82, jeg vejede ind her til. Og så tager jeg stille op i 93 kilo klassen til TSK, men så til næste DM næste år, så tager jeg cutter ned igen til 82, og det er så højst sandsynligt mit sidste stævne i 83 kilo klassen, og så er det ellers op i 93, fordi jeg skal blive kæmpe jo, jeg skal blive bred. Men det var ellers det for den her gang her. Så ses vi til TSK en gang i november, tror jeg det er i år, men ja, vi ses.